Dad, come and chill down. Okay, winners finals. Tommer mod Simon. Hvad går det? 7.45, 7.44, 7.43, og så er det synkroniseret. Ja. Samus mod Chic. Og jeg sidder lige og spiser chips og chiller. Har det mega godt. Jeg tabte selv til Tomber. Jeg håber, at Simon vinder, fordi så skal jeg kun spille et sæt mod Tomber, max. Fresh Prince of Copenhagen, ja. That's how I became the prince of a town called Bel-Air. Så ja, jeg ved faktisk ikke meget om det matchup der. Altså, det er jo to fags, men så det handler sikkert om, hvem der kan være mest fag, kunne jeg forestille mig. Forestil mig, Chic havde fordelen i og med den bedste figur, men ikke garanteret ikke så meget, at det bare er decideret rape. Jeg kunne forestille mig, at Chic havde komboer på Metroid faktisk, selvom den er lidt flyder. Og Simon viser sit hans trademark jab pressure. Der er ikke noget, man kan gøre. Man kan bare vente på, at skjoldet går i stykker faktisk. Klokken den er 19.00. Vi ikke spise aftensmad. Og Simon er det et dårligt tegn. Simon han kunne ikke super i dash i første forsøg. Nej, det er en nem måde, hvis du er Samus og kan måle, om du er på toppen. Det er, hvis du kan super wave dash i første forsøg. Oh, back air, wow. Samus overlever som sædvanligt til vanvittige procenter. Hvis ikke den suicider. Jo, så står der meget lige. Det er lidt svært. Det er ikke sådan en matchup, hvor der sker en masse fede kombo og sådan noget, men altså, der er altid noget spacing og sådan lidt. Det er sikkert meget sjovt at spille, men jeg vil våge at påstå, at det ikke er det mest. Hvad siger du? Abel han siger, han ved ikke, om der kommer til CQC i juli. Det handler lidt om, at de alle sammen har været for dovne til at undersøge mulighederne. Altså, der kommer nok et eller andet event, men det, jeg ved ikke, nej, du var der ikke sidste år. Men sidste år, der har de lejet sådan et hus, som er mega stort og mega god plads og sådan noget. Og totalt hyggeligt. Men det har de ikke undersøgt muligheden for at lege nu. Så hvis ikke de får lejet det, så skal de holde det i deres eget hus. Hvor der ikke er plads til så mange, men altså. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke lige hørt det. Hvis det er muligt. Ja, i sommerferien kommer der nok. Der kommer nok et eller andet i sommerferien. Hvis det er muligt at lege det der rundt i Kiko. Nå, ja. Det er ret stort. Ja. Men kan man sige, altså jeg vil næsten hellere, altså jeg synes det er mere hyggeligt at være på Falster nu, altså København, det er sådan, hvis vi, altså, vi skal bare koordinere det sådan, hvis du vil holde lidt andet, at det ikke clincher med, med deres Falster, altså ja. Men de må snart til at tage sig sammen, fordi vi skal også vide det sådan nogenlunde tid, så vi kan få plads og sådan noget, eller videre om vi kan og sådan noget, ikke? Når næste år, nej her til sommer, der kommer der jo et eller andet på Falster. Nå, ja okay. Nå, okay, fint nok. Anyway, wow, det er jo mega lige. Ja. Og Tomba har simpelthen valgt ikke at gå Ice Climbers, af en eller anden grund. Jeg ved ikke, om det er... Det er sikkert et ret svært matchup. Hvad siger du? Nå, ja. Jo, det var da meget fedt. Jeg tror måske, det skyldes, at Samus har alle de der projektiler, som bare boller Ice Climbers. Oh. Nice lavet. Perfekt i gang. Der var altså simpelthen intet Tombo kunne have gjort der. Alle mulighederne var bare dækket. Det var der med sig. Ja. Du skal bare finde ud af mulighederne, og så sige nogle datoer. Nå ja. Okay, det lyder da meget fedt. Wow, Simon vinder første kamp rimelig overbevisende.
Og næsen også, hvis det gør. Ja. Man skal bare sætte den hen på dens næse, og så ja, så scanning. Ja, så er det Icelanders nu. Forestil mig, at Samus' projektil spiller ret godt mod Icelanders, fordi Nana har svært ved at shielde ting. Og jeg ved ikke, Simon er også ret god til at space, så det er jo i hvert fald rimelig godt for ham i det matchup her. Tak. Ja, første stok går rimelig ubesværet til Simon. Wow. Vi har meget god karakter som diversitet i... Ah, prøv at se der igen, ikke? Wow. Ja, meget god blanding af karakterer oppe i toppen, ikke? Altså vi har Fox, Samus, Ice Climbers og så Falcor som fjerdepladsen. Det er virkelig god mix-up, at det ikke er det samme over det hele. Det kan jeg godt lide. Det gør mig glad. Åh ja, det er svært at spille Ice Climbers mod Samus, ser det ud til. Vi må se, om Simon kan tage den videre til... Sverige. Nick? Når Nick kommer til Sverige? Hvorfor skulle han tage til Sverige? Nå. Jeg synes, vi skal lave en ny power ranking efter Beast. Ja. Hvis jeg vinder den her, og jeg kommer længere end dig til Beast, Simon, så ser det skidt ud. Men skal også lige, du har sådan et beskyttende skjold af to Ice Climbers, der står og forhindrer mig i at slå dig. Det er nemlig, jeg tænker, at jeg tæller lidt, og så flyver jeg. Oh shit. Nå ja, altså der er ikke så mange... Den fordel Simon har i Sverige, det er, at folk kender ikke matchuppet, og der er ikke så mange, der har øvelse mod figuren. Og Simon har til gengæld øvelse mod så set alle figurer. Men alle ved, hvordan man spiller mod Fox. Ja, ja. Fair nok. Men så skal jeg bare spille bedre end Foxes, svenske Foxes. Hold kæft, jeg synes, jeg godt styr på Falco-matchuppet specielt. Wow. Det synes jeg er virkelig god til at udnytte alle de tidspunkter, hvor Falco han er fag og sådan noget. Altså... Jeg er også ok til Sheik og Marth, men Falco, det er helt absurd, hvor god jeg er blevet til det faktisk. Ja, det kan det godt være. Det ved jeg ikke, men altså... Men man vender sig også delvis til Falcos, der er et eget land, så altså... Det. Ja. Men det er også meget med spillestil og hvad du kan slippe afsted med. Nami, han er da i finsk, er han ikke? Han tager lessons fra Neutroni. Hold da kæft. 2-0 står der til Simon. Skal Simon til at, eller hvad hedder Tommer til at få sig en god idé. Han skal til at trække en klin op af hatten. Ice Climbers på Pokémon Stadium. Ja. Random, jeg ved ikke, hvor god random er så. Okay. Jeg ved ikke. Jeg tror ikke, man kan ikke udtrykke det så sort og hvidt som. Han er lige så god som... Det er forskellige måder, man er sådan... Og det er forskellige måder, man er god mod. Forskellige spillearter måske, man er god mod også. Det er sådan, man kan ikke bare sige, at ham der, han er her, og så alle dem, der er under ham, de er dårligere, og alle dem, der er over. Det er faktisk meget forskelligt, hvem folk kan slå. Og det er... Ja. Ja. En Candy Fox, det er meget godt. Hvis man er god til at også... Hvis man ikke bare opgiver alle banen, mens man står og skyder laserstråler. Man skal også være aggressiv. Nej, selvfølgelig ikke.
man har den her stil. Ja. Jeg har faktisk brugt over... Altså i starten af min Fox, der brugte jeg faktisk ret meget lasers, men det er jeg gået lidt væk fra faktisk. Det, jeg burde måske... Jeg tror, jeg skal begynde at bruge det mere, end jeg gør nu. Fordi det er ret godt. Ja, det er det. Ej, men altså, man skal også gøre det klogt, fordi... Ligesom Peach, når hun trækker turnip, så giver du også bare banen til modstanderen. Nå, tre stocks til hver spiller. Ja, det, der er ikke så meget at kommentere på det matchup her, synes jeg. Det var ikke... Altså, projektilet fra Samus er ret gode mod... Samus skal angreb generelt skubbe også Ice Climbers væk, selvom man ikke bare lige kan grab. Og chain grabs er heller ikke så gode mod Samus. Så der er sådan mange ting, der taler for. Jeg ved ikke, om det er decideret af Samus for øre, men det er det. Det kunne jeg også godt forestille mig, men ja. Det lyder meget... Det lyder meget sandsynligt, ærligt talt. Alle kaldes, der er ikke sådan en tysk store bange, som har været sådan en kaldes værk, og man kan break across ganske. Nå ja. Samus, ja. Den store, der... Ja, de er generelt ret gode, ja. Den med Pikachu. Ej. Den er sikkert også OK. Pikachus vægt, er den ikke rimelig dårlig i forhold til Ice Climber? Kunne jeg forestille mig? Jeg ved det ikke. Hvis vi taler om bouncen, er Pikachu bouncen? Ja, men altså, der er også mere til. Pikachu, men til Pikachu's downsmack, det er heller ikke så brutalt som Samus og Peaches. Det er sådan en masse svage hits. Jeg ved det ikke. Men ja, det ser godt nok sjovt ud for Tomber. Men her kan du se, Eagle and Rave og Tomber fuldstændig er spiller nok lige med begge to, ikke? Så det er sådan et eksempel på, at det er meget, meget individuelt med matchups og sådan noget også. Hvad? Ja. Ej, det er det ikke. Ja, det ser ret slemt ud. Men jeg ved ikke... Det kan godt være, enten så skal du have ekstremt meget styr på dine Ice Climbers, eller så skal du til at have en anden figur, som du kan bruge mod de svære matchups. Ja, men jeg tror ikke, din Sheik er god nok ærligt talt i forhold til dine Ice Climbers. Det er lidt det, der er problemet. Men ja, det er det, jeg siger. Så må du, altså... Ja, det tror jeg også. Jeg tror ærligt talt, at det er, altså, det er svært at være succesfuld, hvis man spiller en figur, der ikke er top tier 100% af tiden. Jeg tror, hvis du skal være succesfuld med sådan en figur, så skal du have den til en masse matchups, men så have en cop-out figur, ærligt talt. Det er virkelig svært i Smash generelt, der har en god sætning. Hvad? Der er jo tre top tier på Ice Climbers. Ja, men de vinder ikke turneringer. Måske i deres egen stat eller noget, men altså. Jeg synes heller ikke, man er sådan succesfuld, hvis man vinder i sin egen mere amerikanske stat, ærligt talt. Jeg synes ikke. Jeg mener med succesfuld, der mener jeg sådan, at man vinder store turneringer og sådan noget. Amata er faktisk rimelig god til at... Ja, men du skal bare være exceptionelt god for at spille de dårlige matchups, og det er det, der gør, at jeg synes, det er meget mere effektivt bare at have en secondary, ærligt talt. Ja, jeg siger ikke, man ikke kan. Jeg siger bare, at det er meget nemmere at bare have en secondary, alle selv. Ja, tak. Skal vi spille først? Ja, lad os gøre det. Så er kommentaren.